Hejsa, og velkommen til Fortællingsfortet, og hej Tilde. Hej Anna. I dag der skal vi jo snakke lidt om sådan litterære metoder og brugen af metoder, og sådan, jeg vil egentlig bare sådan starte med at høre, Tilde, hvad er en metode for dig? Jamen altså, en metode for mig, det er sådan lidt den fremgangsmåde, man ligesom bruger, når man lige skal gribe en tekst an. Man kan ligesom sige, det er de her faglige briller, man tager på, når man ligesom sådan kigger på en tekst og skal ned i sit stof og ned i et emne og måske endda et problem. Så det kan jo faktisk være rigtig godt at være bevidst om, hvad det er for nogle slags briller, man tager på, og hvordan man stiller sig over for de her metoder, altså over for teksten. Hvad er det for nogle spørgsmål, man stiller til teksten, og hvilken betydning vil det så få for den tolkning, man får? Ja. Men hvad med dig, Anna? Hvad mener du metoder er? Jamen, jeg tror også meget af det, du siger, er rigtig vigtigt, og især det her omkring at tage et valg om, hvad man synes, der er vigtigt, fordi at en tekst kan fortolkes på helt vildt mange forskellige måder i forhold til, hvilken metode man vælger at bruge. Så det er også lidt mere at gøre op med sig selv om, hvor man egentlig har lyst til, at vægten skal ligge på ens fortolkning. Men nu når du også nævnte det her med at tage forskellige briller på, hvad betyder det så egentlig for vores sådan, analyse og vores fortolkning, at vi anvender de her forskellige metoder? Jamen altså, jeg vil jo sige, at når vi ligesom tager nogle forskellige analysebriller på og kigger med forskellige metoder, så giver det også nogle forskellige tolkninger af de pågældende tekster, vi er i gang med at læse. Vi har bestemt arbejdet mest med tepotten og med ringen og med, hvad hedder den sidste nu? Den hedder Totte rydder op. Ja, og Totte rydder op, ja. Og når vi ligesom har læst dem her med forskellige metoder, så har jeg fået øjnene op, eller det har vi alle fået øjnene op, for ligesom mange forskellige ting. Og det har givet nogle forskellige vinkler, blandt andet i bestemt den her Totte rydder op. Der var den her meget spændende læsning, en queer-læsning af den, hvor man ligesom får et helt andet syn på Totte, at der er mange af de her drengede ting, og alle de her kvindelige, lidt mere pigede ting, de ligesom gemmer sig under tæppet, så at der måske var noget mere her, at det ikke bare var fordi, at Totte var i gang med at rydde op, men at det var ligesom en hel rejse for Totte. Det var en meget spændende metode, så det er blandt andet det, metoder kan. Men nok om forskellige måder at bruge metoder på. Hvad for nogle af metoderne synes du, der er mest interessante at benytte sig af? Jamen, jeg synes egentlig, at der er flere metoder, der er ret spændende. Især psykoanalysen har været rigtig spændende, fordi det måske ikke er noget af det mest oplagte. Og nogle gange så tænker man, at den kommer rigtig langt ud på et eller andet plan, hvor man ikke lige nogensinde kunne have tænkt over det, hvis ikke man havde anvendt metoden. For eksempel så, så i forhold til den måde, hvor Tottes indre sådan, kønskonflikt blev analyseret på, synes jeg var ret spændende. Og også den måde, hvorpå ringen blev tolket, det med hende pigens seksualitet. Og derudover synes jeg også, det er ret rart at have sådan en model, for eksempel det freudianske æg, som man ligesom kan tage udgangspunkt i og kigge på, når man analyserer en tekst. Jeg synes også, at den sådan kønskritiske eller sådan feministiske læsning er meget interessant, både i sådan tepotten og ringen, da jeg synes, det giver rigtig god mening ligesom at kigge på kvindernes rolle, og især i sådan lidt ældre tekster, fordi det er så anderledes end det samfund, vi bor i nu, hvor man ligesom kan få mange idéer om, hvordan et kvindesamfundet har været dengang. Også særligt kombineret med sådan historisk litteraturlæsning, hvor man kan kigge lidt på, hvornår det er skrevet og sådan noget, hvordan det hænger sammen det hele. Det synes jeg er ret interessant. Men i forhold til de her sådan forskellige metoder, hvordan kan man så egentlig sådan, eller hvordan mener du, man kan sådan bestemme, hvilken metode, der er god at bruge til sådan en analyse af en tekst? Ja, men her tænker jeg jo blandt andet, at man skal finde ud af først og fremmest, hvad for en vinkel man ligesom ønsker at have på det pågældende materiale. Man kan ligesom sådan kigge på, hvilken slags tekst det er. Man kan også kigge på genren og sådan, hvor den kommer fra. Men hvis man nu blandt andet kigger på genren, hvis vi tager et skide godt eksempel her med en folkevise, så ved vi, at en folkevise det ligesom er en mundtligt overleveret tekst, så derfor vil det ikke give mening at lave en biografisk analyse på den. Så vil man måske kunne lave blandt andet sådan en kønskritisk eller en nykritisk, hvor man måske går mere sådan ind og kigger på, hvad der egentlig står i teksten. Men omvendt, hvis vi nu tager det bedre et eksempel end en folkevise, så kunne vi tage
eller ikke fordi der er noget galt med folkevisen, hvis vi kigger på en anden måde at bruge metoder på, så kan vi kigge på psykoanalysen og den kønskritiske læsning i, den hed Tepotten. Fordi her der gav det to meget spændende fortolkninger af teksten, også selvom man som udgangspunkt måske havde meget forskellige opfattelser af, hvad det her løg nede i Tepotten egentlig betød, så kunne en psykoanalytisk analyse give en meget spændende udfoldelse af, hvor mange ting det her løg egentlig kunne være, og en kønskritisk læsning kunne ligesom sådan symbolisere meget mere, hvordan Tepotten kunne være en kvinde i det daværende samfund. Så det kan give en sådan meget dybdegående læsning af en tekst, hvis man formår at bruge de rigtige metoder. Ja, jeg synes faktisk også, det er rigtig interessant, det der med, hvordan man kan læse en tekst så forskelligt sådan ved første læsning, før man begynder at analysere for meget på det, men hvad man lige sådan umiddelbart tænker, når man læser teksten, hvor forskelligt man kan tænke som individer. Og det viser også bare, at især med metoder og med læsning, at det er meget sådan individuelt, hvordan man læser, og også hvordan man kan fortolke. Ja, men det er jeg virkelig enig i. Men jeg har også selv sådan tænkt lidt over, sådan, at der kan jo både være fordele og ulemper ved at bruge flere forskellige metoder på forskellige tekster. Men hvad tænker du egentlig om den her brug af forskellige metoder på forskellige tekster? Jamen, jeg tænker lidt, at sådan fordelene ved at bruge flere forskellige metoder til at analysere en tekst, kan være det her med, at man kan åbne en tekst lidt mere op, med at kombinere metoder, end hvis man bare brugte én metode. Man kan fx kombinere det her med at have en metode, der er lidt mere sådan tekstnær, og sådan lidt mere for ligesom at få den åbnet op, hvor man så bagefter kan bruge en metode, der er mere symbolsk, for at få sådan lidt dybere mening med den her tekst. Og på den måde ser vi nogle meget forskellige sider af en tekst. Det kunne for eksempel være en litteraturhistorisk læsning, hvor man så kombinerer den med en feministisk læsning, for man, hvis vi lige tager et eksempel i, i Ringen, kigger på kvindesynet, og så bagefter kan man jo kigge på, i hvilken tid den foregår, hvor kvindesynet var meget anderledes. Så ved sådan at kombinere de her to metoder, så får vi en lidt mere bred forståelse af en tekst, som jeg synes er rigtig interessant, og jeg tror, der er en rigtig god måde at læse tekster på. Ja, jeg er helt enig. Jeg synes, det er nogle rigtig gode og dybdegående overvejelser, du har gjort det her. Det synes jeg virkelig også, at dine overvejelser har været. Jeg synes virkelig, det har været en reflekterende samtale, vi har haft i dag, om nogle gode metoder, og vi har virkelig formået at komme i dybden med det her. Ja, men jeg tror også, at det faktisk er ved at være tid til, at vi slutter her på fortællingsfortet for denne uge. Følg med i næste uge, når vi snakker om den reflekterende artikel, og på hvilken måde man kan benytte autofiktion. Ja, det vil jeg glæde mig sindssygt meget til. I lige måde. Vi ses i næste uge. Vi ses.